Hej Mads, Hej Christian, tak fordi du vil være med i dag. det er en kæmpe fornøjelse. Fedt. Glæder mig. Jeg har også glædet mig til at tale med dig. Hvad hedder det? Jeg ved ikke lige kort, om du lige vil give en introduktion til dig selv og din baggrund, og ja, hvornår du begyndte at interessere dig for aktier og aktiemarkedet og de ting, du beskæftiger dig med i dag, skulle jeg til at sige. Jo, lige nu er jeg jo fuldtidsbeskæftiget inden for investeringsbranchen, investerer i tech-virksomheder. Jeg har en tech-investeringsfond, New Deal Invest. Jeg har en tech-investeringspodcast, Aktieuniverset, sammen med Mathias Bo. Jeg er oprindeligt uddannet læge. Jeg har sådan altid elsket at sådan forstå sammenhænge, hjernen, matematik, verdensrummet, sådan nogle ting, strategispil og sådan noget. Jeg var tæt på at blive professionel pokerspiller, var tæt på at tage det spring på et tidspunkt, og det minder rigtig meget om investeringer også, fordi det handler om at mitigere risiko og få mest muligt ud af nogle væddemål, som du laver. Og der er rigtig meget af det, som er relevant for teknologiinvestering, fordi at variansen er meget højere inden for teknologiinvestering. Og så havde jeg ligesom dig en YouTube-kanal kørende, og der begyndte jeg at dække en virksomhed, der hedder Sea Limited. Og det blev ligesom min indgang ind i at få et netværk. Jeg blev en af dem, man ringede til, hvis man havde en fond og gerne ville prøve at finde ud af Sea Limited, hvordan den her virksomhed fungerede og sådan noget. Det gav mig et kæmpe netværk og en masse læring af de her professionelle investorer. Og det er sådan en ting, jeg altid vender tilbage til, det her med at have en edge, altså hvem har egentlig en edge på aktiemarkedet, og det at have mødt en del af de her store internationale investorer, det gør mig simpelthen så ydmyg i forhold til at det her koncept med at tro, at man kan værdisætte den her aktie bedre end markedet og sådan noget. Det kan man meget ofte ikke. Mm-hmm. Okay, spændende. Så hele din opstart med YouTube og sådan, det var faktisk funderet på Sea Limited, eller hvad? Eller... Ja, nej, det var gaming. Altså, det var okay. computerspilsaktier. Jeg kom egentlig fra, at jeg vidste meget om poker, og vidste meget om de her online poker sites, så jeg investerede dem i Sverige. Og det var svenske virksomheder. Og i Sverige var der også mange computerspilsvirksomheder. Så tænkte jeg, hvis man kan forstå den her branche rigtig godt, det er der nok mange økonomer, der ikke forstår særlig godt, eller mange aktører på aktiemarkedet, så må man kunne have en edge. Og jeg fandt bare ud af, at inden for gaming, computerspil, var det svært for mig at få en edge, fordi at jeg ikke er gamer selv. Men jeg havde en YouTube-kanal, der hed The Gaming and Esport Investor. Den er derude endnu. Og så Sea Limited startede egentlig som en computerspilsvirksomhed. Så det var den vej rundt, at så lige pludselig så var jeg over i det, og de havde sådan en stor e-commerce platform, Shopee, som sådan er det vigtige i den aktie, når man ser den aktie. Okay, mega spændende. Ja, og sjovt, altså som vejene bare tager en eller anden retning. Ja, mega. Lige inden vi dykker lidt mere ned i din profil, og hvordan det er, du investerer i dag, også i New Deal Invest, så kunne det også være lidt spændende at høre sådan lige dit blik på det første halvår her af aktiemarkedet, som jo i hvert fald for mit eget vedkommende også har været meget turbulent. Altså, jeg er jo gået fra minus 20% på et tidspunkt i løbet af året, og så nu til at være nærmest break-even for året, ikke også? Eller i 0% afkast. Så det kunne være lidt spændende at høre dit blik på aktiemarkedet her i den første del. Ja, jeg tror man skal zoome rigtig meget ud til en start. Og så det der foregår lige nu, det er, at verden er i en transitionsfase. At der har været noget på vej. Europa og USA har længe været set det som et problem, samhandlen med Kina. Den måde, det foregår på, med at vi egentlig eksporterer vores teknologiske know-how til Kina, og bliver mere og mere afhængige af Kina. Og så kommer den nye amerikanske administration, som sætter sig for at gøre noget nu. Og det betyder, at de her spændinger bliver udløst. Verden er nu i en transitionsfase, geopolitisk. Og i bund og grund, så det, der kommer til at ske, det er en tilbagerulning af globaliseringen. Og globaliseringen har kørt i mange, mange år, altså siden
år 2000 eller 1990. Altså, så det er sådan en 30-40-årig trend, som lige pludselig vender nu. Og samtidig så har vi AI, altså som også er i gang med fuldstændig at vende op og ned på, hvordan man driver virksomhed, og hvordan man sælger i markedet, hvordan man finder information og alt sådan noget. Så AI forandrer virksomheder lynhurtigt, og der kommer en kold krig imellem Vesten og Kina med et AI og energikapløb og en deglobalisering. Også bare sådan, Og så har vi så har vi verden og investorerne, der forsøger at finde ud af at agere i det her. Og vi har nogle lande, som er i positiv udvikling. Det er Kina, og det er Indien, og det er golfstaterne, som er sådan i en fremadrettet, meget teknologisk accelererende udvikling. Og så har vi nogle lande, som i bund og grund kommer fra at være i negativ udvikling. Det er Vesten generelt. Og der ser vi så USA ligesom prøve at bryde det her op. Og så har vi hele den her mediedækning, altså hvor at vi har Europa, der nok helst var foruden det her lige nu. Altså vi vil helst være fri for at skulle ændre det her. Vores forretningsmodel i Europa er, at vi får produceret ting i Kina, og vi får billig energi fra Rusland. Og det er sådan, det er, vi har ikke, når vi skal til sådan at bryde det her op, så står vi ikke særlig godt i Europa. Så Europa forsøger at undgå det her. Og der får vi så den her dækning af medierne, og også dækningen fra de europæiske ledere, som er meget sådan, at det er godt nok noget lort, det der sker ude i verden. Men når man kommer ud i verden og hører om, hvordan det er, jamen, så er det på en anden måde. Og det efterlader investorerne med, måske især i Europa, det er forvirring. Altså, det er svært at finde ud af, hvad der foregår, og hvorfor de her ting foregår. Og det, der er sådan generelt for investorer, det er, at man ved ikke, hvad der kommer til at ske. Vi er i en opbrydningsfase og en reorganiseringsfase, en omstruktureringsfase. Og uro og usikkerhed, det er volatilitet. Og det var det, jeg startede med at sige med poker, at volatilitet, det betyder mindre afkast. Generelt. Så derfor så er kurserne faldet, og det var jeg enig i, at de skulle falde, fordi at uroen er stegen. Og nu er kurserne så steget igen, og det er jeg ikke sådan helt sikker på, at jeg er enig i, fordi jeg tror bestemt ikke, at den her opbrydnings- og reorganiseringsfase er særlig langt i processen i bund og grund. Okay. Og hvad betyder det for aktierne, skulle jeg til at sige, den her opbrydnings... Jamen, det betyder, altså det der kommer til at ske, det er, at Vesten skal til at investere helt vildt meget i teknologi og i energiinfrastruktur, energiproduktion. Det bliver i bund og grund et energikapløb. Man kan ikke være konkurrencedygtig med AI, hvis ikke man har adgang til billig energi. Og det har vi ikke i Europa, så vi er simpelthen nødt til at få gang i at bygge det, og USA er langt bagefter også. Det første Trump gjorde, da han kom til magten, det var at erklære USA i energikrise. Og man var sådan, hvad snakker du om? Men nu bliver det bare sådan enormt tydeligt. Gud ja, det er energi, det handler om. Så det skal der investeres voldsomt i. Så energiinfrastruktur, energiproduktion og så teknologiaktier, det får en kæmpe rygvind over de næste 10 år. Her snakker vi den lange klinge. Men det er også sådan, at teknologiaktier, det er det højst beta, altså det vil sige, det er det, der altid bevæger sig mest op og ned. Så når det er sådan, at der er uro, så er det første, investorerne sælger ud, det er teknologiaktier, det skal man bare af med, når man kan mærke, at verden bliver mere urolig. Så falder det. Så der er enormt meget uro på den front. Men jeg tror, at altså, det har betydet den her nedtur i teknologiaktier. Jeg vil måske lige prøve at vise det her, lige prøve at dele skærmen, også fordi det er et super interessant sted, vi er lige nu. Det her, det er min fond, PMI NDI, der er kursgrafen her. Den lilla her, det er chip-sektoren. SOX, det er sådan en chip-tracker. Og det man kan se, det er, at her i starten af 2024, der steg chip-aktierne bare rigtig, rigtig meget. Og så
Og så begyndte de at falde her i efteråret, sidste efterår. Og det der var narrativt, det var, at det her AI, det er nok bare det er nok sådan en hype cycle, og sådan, der er nok ikke den store efterspørgsel. Hvad er det egentlig, folk vil købe, og sådan nogle ting. Og så kom DeepSeek her på et tidspunkt, og så sagde folk, nu kan man også få de her modeller, de kan køre uden at det koster særlig meget på chips, og der bliver ikke særlig meget brug for efterspørgsel på chips. Og du kan godt høre, at det er helt forkert. Altså det har været helt på månen argumenter. AI bliver kæmpestort, og chip-efterspørgselen bliver kæmpestor. Men det, der faktisk er sket, det er, at siden juli sidste år, der har chipsektoren bare fået læsterlige klø, og så bunder det her i foråret på den her DeepSeek-historie. Og er sådan ikke kommet særlig meget op. Og det er super interessant. Det, der mangler egentlig i chipsektoren, det er, at chipsektoren er koblet sammen med Kina, og der er en stor risiko, mener jeg, for at chipsalg til Kina og udstyr af chipproduktionsudstyr til Kina, at det kommer til at falde. Der er også en stor risiko for de chipproducenter, der producerer chips til biler og bilproduktion og sådan noget, som bliver produceret i Kina, at de kan sælge til Kina. Så der er sådan, i markedet er der de her handelskonflikt med Kina, risici, priset ind, og når det sådan bliver klart for markedet, så kommer vi til at se chipsektoren dykke. Så det er derfor, jeg er sindssygt forsigtig også med chipsektoren nu, men på lang sigt, hold da op, så er det, vi skal have fat i på den lange bane. Okay. Og så tror jeg, at noget, som man overser lidt og undervurderer, det er, at Europas forretningsmodel har været at få produceret varer i Kina, og så sælge det videre. Og det kommer til at stoppe nu, fordi det var amerikanerne ikke være med til. Og det betyder, at alle de virksomheder, som egentlig er blevet store på grund af globaliseringen, altså man lige kigge ned i det, og så se, når nu globaliseringen ruller den anden vej, bliver det så et problem for de her virksomheder. Og der tror jeg, der er mange flere virksomheder, end man lige tænker, så jeg kigger rigtig meget på Kina-eksponeringen på de virksomheder, jeg investeret i. Det er sindssygt vigtigt lige nu, og det er ikke sådan helt forstået. Faktisk så har markedet jo kigget og sagt, at vi skal ikke have ting, der er eksponeret for USA, og valgt europæiske aktier, og det mener jeg er helt på månen, fordi at vi står så svagt i Europa, og vi får ikke lov til at fortsætte vores forretningsmodel. Så der er virkelig et plaster, der skal rives af. Så tror jeg også, hvis at beslutningstagerne er tør noget og vil noget og sætte en retning, jamen, så tror jeg, at Europa kan blive rigtig, rigtig fantastisk ned ad vejen. Ja, interessant. Yes, jamen, det var rigtig fedt med dit indblik lige her. Så tænker jeg, at vi kunne dykke lidt mere ned i selve din tilgang til aktier, helt konkret, i forhold til, hvad er det for nogle kriterier, ligesom I tager udgangspunkt i, eller du tager udgangspunkt i, når I udvælger aktier til jeres fond, blandt andet. Nu har du lige været lidt omkring nogle af tingene sådan på makroniveau også, men det ved ikke, du kan... Jo, altså makroniveau, det bliver jo sådan et eller andet, når vi har en række forskellige grupper af aktier i vores fond. Nu for eksempel så er der nogle aktier, der har Kina-eksponering. Jamen, så skruer vi ned for dem nu. Og så tror vi, at AI bliver ret stort, så det vil sige, at vi har ret meget chip, og vi har ret meget AI-relaterede aktier og sådan nogle ting. Så vi skruer altid op og ned, alt efter temaet. Men ellers så tror jeg, det vigtigste, det er, og som vi kommer med, det er, at vi mener, at tech-investering er noget andet end at investere i almindelige virksomheder. Og det er sådan, det er der, man skal starte. Og når du spørger til kriterierne, jamen, så kommer jeg til at sige nogle ting, som for folk, der ligesom er vant til at værdisætte value-aktier, virker skørt. Men det er fordi, at det er helt vildt forskelligt at investere i teknologi og value. Og vi har sådan 3 first principles i New Deal Invest. Og first principles, det er jo en måde at tænke på. Altså hvis man skal løse et problem, så kan man kigge på, hvordan har problemet tidligere været løst, og så prøve at iterere videre på den løsning, og se om man kan finde en vej der.
Altså for eksempel, da mennesker skulle finde ud af at flyve, så når man så på, hvem kan egentlig flyve, om det kan fugle, hvad har fugle, de har fjer. Okay, men så skal vi da have nogle fjer på armene, og så skal vi måske prøve at baske. Altså det må være måden man kan flyve på, ikke også? Men så var der en italiener, der hed Bernoulli, der ligesom fandt ud af, at væsker og gasser, de har lavere tryk, når det er sådan, at hastigheden er høj. Så fandt vi ud af flyvingen, hvor at luften sådan accelererer hen over vingen, og dermed falder trykket over vingen, og så bliver flyet løftet. Så det var nogle andre ting. Og det der, at det kan være godt lige at dykke ned i og se, hvad er egentlig det basale. Og inden for teknologi, vores first principles, det er, at man kan ikke forudsige, hvilke virksomheder, der vinder på den lange bane. Og i en verden, hvor at Warren Buffett er det store idol og sådan noget, så virker det helt skørt. Men faktum, det er, at virksomheder, de har hele tiden nogle valg, de skal til højre, eller de skal til venstre. Det kan være produktmæssigt, det kan være markedsføringsmæssigt, det kan være teknologimæssigt, hvilken teknologi skal vi forsøge. De virksomheder, der bliver store, det er de virksomheder, der har gættet rigtigt hver gang. Og der er helt sikkert noget med dygtighed. Altså hvis nu at faktum er, at det er bedre at gå til højre, det er 60%, der er 60% chance for, at det er rigtigt at gå til højre, 40% for at gå til venstre. Hvis man så har en dygtig ledelse, så vil de oftere vælge at gå til højre. Men man kommer ikke udenom, at en gang imellem, så er det 40%, der er den rigtige. Det er probabilistisk. Så de virksomheder, der er blevet store, de er også blevet store, ikke kun fordi de er gode, men også fordi de har været heldige at træffe nogle rigtige valg, og at nogle andre har træffet nogle forkerte valg. I en value-verden, der går det enormt langsomt. Der er det sjældent, at man har de her helt vildt vigtige regn til højre eller venstre. Men i en teknologiverden, der går det enormt hurtigt. Så tidshorisonten er kort. Så teknologivirksomheder, de har hele tiden de her valg. For eksempel Nvidia, de laver en chip nu, der hedder Blackwell. Vi er meget i tvivl om, hvor stor en succes den bliver. Næste år laver de Blackwell Ultra. Den er vi meget, meget i tvivl om. Vi ved ikke ret meget om den. Næste år igen, der hedder den Vera Rubin. Og den kender vi slet ikke. Den er bare på tegnebrættet. Så det vil sige, at de har nogle designmæssige, de skal gå til højre eller venstre. Og hvis de vælger forkert, så risikerer de, at Broadcom virkelig får fat i hestens hale. Så man kan ikke sætte sig ned og så sige, at jeg kan finde ud af, hvilke virksomheder, der vinder. Og det vil sige, så det her buy and hold og alt det her, det bliver sådan lidt, kan man også gøre det inden for teknologi? Men det er en lang snak. Ja. Betyder det også, altså ofte lavere udskiftninger i porteføljen i takt med, at I vurderer, at en given aktie eller virksomhed ikke er der længere i forhold til... Ja, det vil vi gøre. Det handler også om vi føler, at de har den bedste teknologi. Vi vil gerne have de virksomheder, der har den bedste teknologi. Og hvis der kommer noget ud, som er nyt, jamen så vil vi gerne have den virksomhed i stedet for den gamle virksomhed. Alle virksomheder har været teknologivirksomheder. Carlsberg var engang en teknologivirksomhed, som havde en ny måde at lave øl på. Og så på et eller andet tidspunkt, så bliver det en moden teknologi. Og samtidig så kommer der en ny teknologi, der afløser. Og for eksempel inden for cybersecurity, så er det ikke ret lang tid siden, at man sikrede bare virksomheder på deres, altså man sendte firewall rundt om, og det var de ledende teknologiprodukter. Så kom clouden og cloud-migration, og vi begyndte at arbejde hjemmefra og så videre, og nu kommer AI og sådan noget. Kommer hele tiden ny teknologi, og hver virksomhed er ligesom bygget til den teknologiske bølge, den er på. Så når der kommer en ny, så bliver de her virksomheder sårbare. Så vi skifter løbende ud i det. Det er meget aktivt på den måde. Har I nogle investeringer, som har været sådan, hvad kan man sige, kan du nævne 2-3 stykker, som har været måske fast inventar, eller i porteføljen, eller nogen, I har lidt mere langsigtet blik på, for eksempel? Ja, altså det har vi på alle virksomheder. Vi har kun virksomheder, vi tænker, vi skal eje i 10 år. Okay. Og vi ansætter ledelser, som vi tænker ofte vil vælge den rigtige vej til højre og venstre, produktmæssigt, strategimæssigt og sådan nogle ting. Ja. Men en gang imellem, så kommer der en ind fra højre, som gør det bedre, og som begynder at true den gamle virksomhed. Altså for eksempel den virksomhed, der hedder Block, er sådan en fintech virksomhed, bygget af Jack Dorsey, som også byggede Twitter.
Og de har været ude i mange år, og nu den er vi sådan ved at skalere ned på. Jeg kan ikke huske, om vi har skåret den væk. Mm. Og det er fordi, at Robin Hood kommer og ligesom har noget, der altså virker ligesom om, at de eksekverer bedre. E2 er på børsen nu også, virker også som om, at de eksekverer bedre. Ja. Og så når blok pludselig er tredje, fjerde bedst derude, jamen så vil vi egentlig hellere have pengene over i dem, der eksekverer, som vi vurderer eksekverer bedst. Ja. Er det korrekt forstået, at I også har meget fokus på sådan de her lidt mindre hurtigt vækstende teknologivirksomheder, og Danmark, det er ikke et marked, I har nogle investeringer inden for eksempel, vel? Nej, altså Hvad er dit syn egentlig på Danmark sådan rent aktiemæssigt, og det kan måske være en lidt længere snak, kunne jeg godt forestille mig. Så, ja. Jamen, det er ret simpelt. Det som teknologi kan, det er at skalere din forretningsmodel. Det er svært at skalere en anlægsgartnerforretning rigtig meget, fordi du skal ansætte flere folk og købe flere maskiner og sådan nogle ting. Men en digital platform kan du egentlig skalere rigtig, rigtig meget uden ret meget arbejdskapital og uden sådan ting. Og jo større du er, og jo flere berøringsområder du har osv., jo mere data samler du. Så i en digital verden, der er det en kæmpe fordel at være stor. Så det vil sige, at man skal ikke købe den næste Amazon. Man skal købe Amazon. Og sådan er det med det hele. Og jeg ved ikke, altså i Danmark, der har vi den her sport med, at vi skal prøve at finde den First North virksomhed, der virkelig lykkes. Imens så vokser Amazon med 20% om året, der skaber et afkast, som slår aktiemarkedet. Men af en eller anden grund, så skal vi prøve at tråde nålen og finde den lille bitte tech-virksomhed, som bliver den næste store tech-virksomhed. Og en tech-virksomhed, der har 100 millioner i omsætning eller sådan en eller anden, hold op, de skal vælge rigtigt højre og venstre sindssygt mange gange, før at de er store og robuste. Så variansen bliver enormt høj, når det er sådan, at du investerer i de små virksomheder. Og det er så det, vi kan i PMI NDI, fordi vi har så mange positioner, at så kan jeg godt tage en position i et lille selskab. Og når jeg snakker små selskaber, så er det selskaber, der vil være i C20-indekset i Danmark. Altså, det er kun store selskaber, vi har. Så er der nogle enkelte små, som er brancheledere og sådan nogle ting, hvor at hvis man vil være eksponeret for galliumnitrid-chips, som er det nye produkt inden for chip til strømstyring, jamen så er der ikke nogen store aktører, eller jo, det er der. Der er Infineon og OnSemi. Men den markedsledende er en lille virksomhed, der hedder Navitas. Og så har vi den på, fordi den er gorillaen inden for det felt. Men ellers så er det store virksomheder. Men vi kan tage altså når vi har 200 positioner, så har vi nogle positioner, der kun er 0,25%. Ja. Og så kan vi godt have en lille, lidt mere risky virksomhed, fordi hvis den går i 0, så rammer det også kun 0,25%. Men hvis man har 10% i en virksomhed, som går i 0 i sin portefølje, så bliver man virkelig, virkelig ramt på variansen. Ja. Har I nogle... Nu synes jeg kan huske, jeg var lige inde og kigge på fonden, at de har Nvidia og Tesla som nogle af jeres største positioner, hvis jeg ikke tager fejl. Ja. Det? Har I ligesom en øvre grænse for, hvor meget et selskab må fylde procentmæssigt, for eksempel? Nej, nej, det er der ikke. Altså, reglerne for usage-fonde er 10%. Okay. Så vi kan gå op til 10%, men det er slet ikke en optimal struktur. Altså fordi så får vi alt for meget varians i porteføljen fra den store position, fordi så bliver vi virkelig afhængige af, hvis det nu var Nvidia, så bliver vi virkelig afhængige af, at VR Rubin, som er den næste chip derude, at den bliver god, og at Broadcom ikke finder på et eller andet. Så fordi det bevæger sig så meget, så handler det meget om mitigere nedside og skabe sikkerhed. Og det er der, at de der grundlæggende principper er vigtige. Fordi det næste grundlæggende princip, det er, at man kan ikke bestemme indtjeningen, first principles,
indtjeningen er sindssygt svær at modellere for de her virksomheder. Nu snakker jeg om Nvidia, ikke også? Altså hvis du skal bedømme, hvor meget en aktie skal koste, så det du gør, det er, at du prøver at estimere, hvor meget kommer den til at tjene i fremtiden. Og Nvidia, så allerede, når du snakker 2027, du snakker ved Rubin, det er en chip, du ikke ved noget om, og det går så hurtigt, det her. Du simpelthen ikke, det bliver bare et gæt, du kommer op med. Så det vil sige, at prissætningen af tech-virksomheder er sindssygt svær op i luften. Og det betyder, at når der ikke er sådan en rigtig pris, så bliver volatiliteten helt enorm på de her teknologivirksomheder. Og det er derfor, at de gængse strategier, de duer ikke rigtig, fordi at de giver ikke en fordel. Og det problem, der hedder volatilitet, det kan du ikke håndtere i en 30-aktiers portefølje. Det går rivegalt, hvis du kun har 30 tech-aktier i en portefølje, fordi volatiliteten er så høj. På den lange bane, så går det meget ud over dit afkast. Og det er også underforstået i aktiekredse, fordi at man meget investerer i obligationer og investerer i value-aktier, hvor volatiliteten ikke er så høj. Og det er derfor, jeg siger, at når vi kommer ud i tech-aktier, hvor volatiliteten er så høj, så bliver vi nødt til at tænke helt anderledes og bygge det op omkring og håndtere volatiliteten. Og det er derfor, vi kan have de små virksomheder i vores portefølje, fordi at vi er sat op til det. Ja, spændende. Hvordan har performance været i år? Jeg synes, lige kort kunne jeg fornemme, at den har været lidt udfordret, fonden her i år. Det har teknologi også været, så det giver jo god mening, og jeg er jo langsigtet, men det kunne alligevel være lidt interessant lige at få dit take på udviklingen her i indeværende. Jeg kan lige prøve at dele her. Sådan her. Så det her, det er vores year-to-date performance. Den PMI-ND er den lilla her. Så vi er lige omkring 0, ligesom dig. Og du kan se, at vi har været nede med 30% i år. Og Nasdaq er nede med 6,1. Så vi står sådan rigtig komfortabelt Nasdaq i år. Og hvis du sådan går ud til et års performance, så kan du se, at vi giver 30% i afkast det sidste år, hvor Nasdaq har givet 4,5%. Og hvis man tager den op på max her, så kan du se, at vi har givet i de her halvandet år, vi har været i gang, der har vi givet 77% i afkast, hvor Nasdaq har givet 32%. Så vi sparker den rimelig meget til månen. Og så er der nogen, som vil sige, at Mads, hvad med din første fond? Hvordan er det gået med den? Fordi den startede vi på toppen. Den blå her, det er en tech-fond, Bessemer Venture Partners Cloud Index. Og det man kan se, det er, at sådan en tech-fond siden 2014 outperformer selv Nasdaq rimelig meget. Men her fra toppen i 2021, der falder den her portefølje 70%. Og det gjorde vores fond 1 også. Og nu er fond 1 nede med 25% stadigvæk, hvor faktisk det her indeks er nede med 50% stadigvæk. Og det er vores fokus på volatiliteten og på variansen og mitigere den korrekt, som giver os den overperformance i bund og grund. Min millionærklub performance er 26% sådan gennemsnitligt per år i de år, jeg har været med. Men det er jo også fordi, at millionærklubben, der startede jeg her i 2020, før, hvor jeg fik opturen med også. For net fik kun nedturen med. Og så PMI NDI er så kommet i her et eller andet, og har fået det her snaller med. Okay. Jamen, tak for indblikket. Ja. Jamen, det var rigtig fedt. Jeg tror faktisk ikke, jeg har så mange flere spørgsmål. Der var nok lige det her med, nu ved jeg ikke, dine private investeringer kontra professionelle investeringer, skulle jeg til at sige. Er der fuld sammenhæng mellem dem, eller er der ligesom en forskel på, hvordan du gør det privat og i regi af... Nej, jeg har faktisk bare mine fonde i privaten. Det er jo sådan en anden snak, men som vi ser teknologi investeringer,
eller teknologivirksomheder, så er der masser af teknologivirksomheder inden for utilities og inden for stabil forbrug og sådan noget. Det er virksomheder, som gør tingene på en ny måde. Så for os er teknologi ikke kun de her kommunikationsservices og informationsteknologi, men det er sådan alle brancher. Så jeg føler, at jeg har en bred diversificeret portefølje med lidt fra alt i, og så er det bare det som mine fonde kommer med, det er high beta, kalder man det. Når markedet falder, så falder vi endnu mere. Og når markedet stiger, så stiger vi endnu mere. Men tanken er, at det stiger mere på sigt. Så jeg har faktisk bare mine fonde, også fordi, hvis jeg begyndte at gøre det privat, så vil jeg ende op med en 30 eller 50 aktiers portefølje, og det er for lidt til teknologi. Du skal op og have den der store bredde på, for ikke at blive ramt af variansen. Ja, okay. Og hvad er dit blik på resten af året, skulle jeg til at sige, på aktiemarkedet? Jamen, altså jeg gav det der billede af, altså lige nu er der jo priset rimelig meget sådan ind, altså det virker som om, at markedet tror på, at der kommer en handelsaftale mellem Kina og USA, og det virker som om, at markedet tror på, at EU får forlænget deres frist til en ny handelsaftale. Og det virker også interessant nok lige nu i den her weekend har Israel og Iran, de er begyndt at skyde på hinanden med missiler og alt muligt. Og det markedet ser ud til at åbne op, stille og roligt, faldt lige en procent her. Ja, der vil hen, det er, at jeg synes, der er rigtig meget, som kan skabe usikkerhed fremadrettet nu her hen over sommeren. Ja. Og det er svært at se. Jo, altså det der helt sikkert også er på opsiden, det er, at folk er ved at finde ud af, at de er ikke nok i teknologi. De burde have været mere i teknologi. Det her AI-tog kører, og energiudvikling kommer til at køre. Og der er mange store fonde, som er på sidelinjen i forhold til amerikansk teknologi. Så det vil sige, at der vil man godt kunne se et inflow. Men jeg har også svært ved at se, at nogen så lang tid, jeg tror ikke, Europa og USA får lavet en handelsaftale. Jeg tror ikke, vi i Europa kan være med på det her koncept med, at vi er nødt til at stoppe med at bruge Kina som fabrikshal. Hvis vi gør det, så kan vi ikke have nul tariffer med USA, fordi de amerikanske virksomheder skal selv til at producere nu. Så hvis vi kan importere fra Kina og så sælge det i USA, altså så bliver de nødt til at sætte en handelsbarriere der. Jeg er helt sikker på, at handelsbarrieren bliver mod Kina, mellem Europa og Kina på sigt, men Europa er ikke der. Så path of least resistance, tror jeg, for Europa føles at tage konflikten med USA. Og det bringer ikke nogen steder hen, fordi USA's fokus er at få stoppet import fra Kina. Stoppet, at vi bruger Kina som produktionshal. Så de kommer ikke til at acceptere, at Europa ikke kommer nogen steder, og det tror jeg kommer til at give rigtig meget uro. Okay. Og så tror jeg aldrig, at der kommer en handelsaftale mellem USA og Kina. Om de vigtige ting. Det er en kold krig, som er i gang, som handler om produktionskapacitet af det som er fremtidens våben. Og det er droner, og det er automatiseret våben. Og hvis man skal producere det skaleret, så er det samme som at producere forbrugerelektronik. Det er lidar, det er chips, det er sensorer, det er batterier og sådan nogle ting, elektromotorer, der går i fremtidens avancerede våben. Og derfor er vi nødt til at kunne producere det i Vesten, for simpelthen af sikkerhedspolitiske årsager. Så der er ligesom, USA er ude på en mission, som ikke, hvor de ikke giver sig. Så på den måde, så tror jeg, at der kommer hen over sommeren, der kommer nogle skuffelser og en masse uro. Det er mit bud. Men på den lange sigt, så tror jeg, at man skal være i teknologi og energiinfrastruktur, og at der virkelig kommer til at ske noget der. Så tror jeg, man skal passe rigtig meget på de virksomheder, som er afhængige af produktion i Kina. Ja, mega spændende. Jamen, tusind tak for din åbenhed og alle dine perspektiver. Det var virkelig interessant. Det var så lidt, Christian. Det var en fornøjelse at være med. Det kan være, at jeg kan låne dig igen en anden gang. Ja, det kan du helt sikkert. Det er super. Jamen, vi tales ved. Fedt. Tak. Hej.